Nej, det kan ikke. Så få lige hænderne ned. Vi er det første kvindehold i AGF's historie. Vi er byens hold. Det er stort at være en del af. Det er et ansvar, men også en kæmpe ære. Er vi klar? Kom nu! Modsat mændene får vi intet for det. Jeg har lyst til at tude nu. Nogle siger oven i købet, at livet er for kort til kvindefodbold. Men vi er hvide i hjertet. Vi er AGF. Den her sæson har været meget turbulent. Altså, det har virkelig været en hård sæson, både på træningsbanen og i kampene. Vi har været ramt af mange skader, vi har været ramt af få point, og vi har været ramt af et trænerskifte midt i det hele. Vi skal til at vinde nogle kampe for, at vi kan nå med i slutspillet, og det er virkelig en stor ting, og det er noget, vi alle spillere virkelig gerne vil være med til. Selvom at det går elendigt, så finder vi stadig sammen og rykker sammen i bussen. Vi skal virkelig til at give den gas på træningsbanen, og så vinde nogle kampe. Muligheden er der slet ikke for at give op. Vi spiller mod Thisted. Og som vi lige har snakket om, så er det en pissevigtig kamp. Det her, det bliver kraftedeme svært. Det her, det kræver en jætteindsats i form af hold. Holdet! Lad os gå ud og tage vinden. Kom så, Peter! Og nu skal vi virkelig ud og give den gas i dag. Hvis vi taber den her kamp, så kan vi ende med at rykke i nedrykningsspil. Det ønsker vi virkelig ikke, så det er så vigtigt for os at vinde den her kamp. Jeg hedder Christina Bæk, og jeg går på læreruddannelsen i Aarhus. Jeg arbejder på sportsefterskolen Signe. En deltidsstilling dernede. Det betyder rigtig meget for mig at undervise noget på Signe. Det er sindssygt fedt, at hun har det der efterskolejob på Signe, hvor hun virkelig kan bruge sine både sociale og fodboldmæssige kompetencer, og hvor hun virkelig kan være noget for nogen. Hun er mega sød. Ja, mega venlig og hjælpsom. Hun er altid, positiv, synes jeg. Ja, det er rigtigt. Jeg tror virkelig, at mange af dem ser meget op til hende også. Jeg har selv gået ned på Signe, efter vi var stoppet vores efterskoleophold. Der var der rigtig mange, der stoppede med at spille fodbold, og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Skal I også alle sammen uden brok køre 30 sekunder? Jeg er jo i gymnasiet, og det er jo i den her tid, hvor at man som pigefodboldspiller enten stopper, eller så vil man ned med sin fodbold. For eksempel er Bæk et forbillede. Jeg har gået i gymnasiet og har kæmpet sig videre. Hun var ret ung, da hun kom op i en kvindelig trup og fik lov til at spille ligesom mig selv. Og hun fortsatte jo med at spille, og nu spiller fast for AGF. Så mit håb det er virkelig at give videre til pigerne det her med, at fodbold virkelig er fedt, og at man ikke nødvendigvis behøver at stoppe med fodbold, når man kommer i gymnasiet, fordi der er andre ting, der er spændende. Hun er helt ærligt et forbillede for at kunne holde sin gejst op. Når Bæk kan, så kan jeg kraftedeme op. Flok kunne score første mål, og der er det bare en kæmpe forløsning for os alle sammen. Og men lige pludselig så får man bare troen på, at det her, det kan vi virkelig godt. Der er hjørnespark, og så kommer bolden ind over, og så scorer jeg. Jamen, jeg spiller jo forsvar, så det er virkelig sjældent at score. Så at jeg lige får prikket den der bold ind, det var bare den fedeste følelse. Flok kunne score til 3-0, og det er virkelig en kæmpe forløsning. Det er godt, vi kan vinde det nu, vel, men okay, hvor er det forløsende. Ja, det er så dejligt. Skal vi bare holde fokus også i anden halvleg. Bliv ved. Vi kan stadig nå at dumme os, og det skal vi bare ikke. Fejler ikke noget, vel? Det fejler ingenting. Det er den her følelse, man virkelig bare har savnet. Altså. Nu skal vi bare ind og gøre det færdigt. Ja. Jeg synes, det er dejligt, at vi sidder og glæder. I sidder og glæder. Vi er ikke tilfreds. Så få lige hænderne ned. Der er 45 minutter, vi skal have gjort færdige. De giver aldrig op. Og nu har vi jublet. Det vi skal juble over, vi får en 3-0. For jeg kan finde mange ting, vi skal forbedre derude. Og det starter nu! Thisted, de ender med at få straffespark. Jeg kommer desværre til at lave et straffespark, og altså, jeg kunne slet ikke bære, hvis det var sådan, at de skulle til at vinde den her kamp.
så redder Svane den. Altså, jeg var helt oppe at køre. Kan jeg få en skala? Ja, så tager vi en 12. Ja. I AGF, der er en sejr i en stige, så nu er vi jo inde i en stige. Nej, det kan jeg ikke. Hvor glad er I lige nu? Sådan her. En 12'er. Men tror I, det vender nu? Ja. Det håber vi da på. Jo, jeg tror også på, at det kan vende. Kører på en lykkerus efter Thisted-sejren. Vi er glade. Vi får et skud selvtillid. Så tog vi også en sejr mod OB. Det var helt fantastisk. Så ind, flat indlæg ind til Sofie Blom. Og der står 1-0 til AGF. Maria Hertel er lige ved at få fanget bolden. Og hvad bliver det til? Det bliver til 2-0. Maria Hertel får simpelthen presset Line Andersen til at spille bolden. Det er dejligt at gå ud og vise, at det ikke bare var held, at man vinder en enkelt kamp. Lige pludselig så har vi bare fået en helt anden tro på det her, at det virkelig godt kan lykkes, og at vi er et godt hold. Overhovedet nu er det en god stim. Vi havde vundet mod FC Thy, og vi havde vundet mod AaB, og jeg følte virkelig, at vi havde momentum. Vi havde sindssygt meget selvtillid. I hvert fald efter de to sidste kampe, hvor vi havde vundet. Og så kom corona så desværre. Vores kampe de blev udskudt, og vi får ikke en afklaring på, om vi skal spille om medaljer, eller om det er nedrykning. Så nu der træner vi videre. Der skal trænes hårdt i december, januar og februar måned. Jeg tror, vi ender med at rykke i slutspillet. Jeg tror virkelig på, at vi kan vinde de sidste to kampe. Det, der har gjort, at vi har haft den sæson, vi har haft, det har været mange ting. Altså, det har både været jamen, et nyt hold, ja, og vi har skulle finde hinanden. Den her sæson har virkelig været meget turbulent. Der er sket rigtig mange ting. Vi blev også tidligt ramt af nogle skader, for eksempel Ravn, som jo er en vanvittig vigtig spiller. Jeg skal opereres. Jeg skal have regenereret mit korsbånd, og jeg skal have tjekket mine to menisker. Så jeg håber, at jeg kan måske begynde at så småt at træne lidt med bold. Det har været en kamp at skulle acceptere at se andre spille fodbold. Det er okay, Grøn! Det er okay, Grøn! Men når jeg så sidder på stadion, så kan jeg ikke gøre for det. Så det kommer bare det kommer af sig selv, og jeg kan ikke gøre noget ved det. Og jeg er ligeglad også med, hvad andre synes, for jeg har da fået en del haters på udebanestadionerne. Jeg vil mit hold det så gerne, og om det er med eller uden mig, det er for så vidt underordnet. Jeg vil dem det så gerne, og jeg vil, at de bliver bedre hver især og som hold. Og hvis jeg kan hjælpe dem, så gør jeg det satme så godt, som jeg kan. Så kommer du til at sidde på tribunen, indtil vi ser dig på banen igen? Ja, det kommer jeg til. Jeg kommer til at støtte dem igennem ligegyldigt, hvad vi skal. Jeg står 100% bag dem, og det håber jeg også, de ved. Skal vi så ikke være med først? Er mega klart. Jeg glæder sig helt vildt. Da jeg var yngre, der vidste jeg ikke helt, hvem de kvindelige fodboldspillere egentlig var, og hvem det var, jeg kunne se op til. Det, at der kommer mere fokus på det, det gør også, at der kommer nogle forbilleder, og det gør, at der ligesom er noget at se op til, og nogle drømme at have, og noget at ret sin opmærksomhed mod, og det tror jeg er mega vigtigt. Jeg ved ikke, om jeg er forbilleder for andre unge piger, men jeg håber, at jeg er en stor inspirationskilde. Hvordan ser fremtiden ud for AGF kvindefodbold? Jeg tror virkelig, at klubben har skabt et godt fundament for det her hold, som lige så stille bliver bygget bedre og bedre op. Vi går en masse spændende ting i møde, og det er et meget fedt projekt. Jeg tror, at fremtiden er meget lys for AGF kvindefodbold. Tak for det, Pia.